Mange af os kender en del af historien, men alle, vi kender ikke alle detaljerne. Den film, vi lige har set, har kun givet et lille indblik i, hvad det var, der var af tanker. Heldigvis så har jeg hørt en fugl synge om, at der rent faktisk er mere råbånd tilbage. Så vi har muligvis en mulighed for at fortælle lidt mere, og sende lidt flere af de klip ud og fortælle vores historie. For det er vigtigt, at vi ved, hvor vi kommer fra. Men vi træder også ind i en fremtid. Der kommer en ny fremtid hver eneste dag. Det egentlig, vi gerne vil gøre nu, det er egentlig at bede om et godt råd. Det kan man aldrig være for stor til. De tre herrer bag ved mig, sammen med jer, der var med dengang, skabte noget fantastisk. Og dem vil jeg bede om et råd. Jeg vil egentlig bede dem om, hvad jeg sagde, at prøve at sætte nogle ord på at sige, hvis de skulle give os et godt råd for fremtiden og de næste 25 år, hvad er det vigtigt for os, os som den øverste myndighed, at tage med os? Så, Werner. Hvad er det vigtigste råd til Danmarks Jægerforbund de næste år? Jamen det tror jeg vil være, at den ånd, som det her selskab det lever med i dag og udstanden i går, det er, at vi skal stå sammen om de ting, vi har skabt, og så skal vi sørge for at forklare alle de mennesker, som står lidt uden for os, og så fortælle dem, at vi skal passe på de ting, vi har fået samlet. Og det er meget vigtigt, det mener jeg, og det bunder jo langt frem i tiden, og det er det, det drejer sig om. Tak skal du have, Werner. Jørgen, vil du give os et par ord med på vejen? Ja, nu har den film, vi lige har set, næsten taget stoffet ud af det, jeg ville have sagt. Men jeg vil sige, at under hele optakten til dannelsen af Jægerforbundet, har jeg selvfølgelig haft nogle oplevelser, som har gjort et uudsletteligt indtryk, som ikke udslettes med årene. Lad det være sagt. Nu har vi Jægerforbundet, og hvis jeg skal sige nogle ting, som vi skal kigge fremad med, så skal det være saglighed og faglighed, og vores jagtudøvelse skal være i smuk samklang med det omgivende samfund og med befolkningen. Ellers har vi en modspiller, og det bliver en kamp, som vi taber på sigt. Jeg vil godt sige, at jeg på det seneste har set Jagtens Hus i Rønne. Da jeg så projektet, så vil jeg nok sige, at det kræver mod at føre det ud i livet. Men det, der står der i dag, det siger spartum til Kong Salomons slot. Og vi har Kong Salomon siddende her i al sin pragt. Og jeg vil sige tillykke med huset. Det er, som jeg sagde i filmen, det er jægernes stolthed, og det er jægernes fortjeneste, at man kunne samle kræfterne i et hus. Tak for ordet, og tillykke med dagen. Christian, har du mod på at sige et par ord? Ja, det har jeg. Jeg er næsten ikke mod til at lade være. For mig at se, så er fremtiden helt afhængig af åbenhed. I alle dens facetter. Jagt skal ikke forsvares på nogen måde, det skal forklares. Det jeg er mest bekymret for i den fremtid, der ligger foran os, det er alt det, der sker på de elektroniske midler. Det er svært, og den tone, der er, er næsten værre, hvis det overhovedet kan lade sig gøre, end det, vi var udsat for i sin tid. Den er bare ikke nær så håndgribelig, som det, vi har med at gøre. I 1992, da vi jo kom godt i gang, der sagde daværende redaktør Martin Højsgaard, skal vi ikke invitere de værste kritikere af dig, og så mig personligt og af jagten. Og som sagt så gjort, vi inviterede 7 af dem, der blev ved med at skrive læserbreve, hvis sprog man slet ikke kunne komme i tanke om at gentage. Vi inviterede dem på en middag i Odense. De kom, og vi havde en fantastisk aften. Og efterfølgende, der stoppede det. Ikke fordi vi troede den med noget som helst. Vi fik bare sat ansigt på, hvem vi var og hvad vi stod for. Og det er min opfordring til jer. Prøv at finde ud af, hvem det er, der vil prøve at skabe den enighed, vi har fået skabt. Det er jo jagtens fremtid, det afhænger af.
Der er ingen, der skal bilde mig ind, at der kommer flere medlemmer, bare fordi man kævles og ævles tvært imod. I må love mig at passe godt på den diamant, vi fik skabt. Det fortjener ikke så meget de, der er her nu og har gjort det, men det fortjener I i det arbejde, I gør, og for dem, der kommer efter os. Tak skal I have. Tak for ordene. Jeg tror, vi er mange, der kan bruge den. Og vi er mange, der kan reflektere over den. Og det kan være med til at skabe vores fælles fremtid. Nu I er her, så vil jeg en ting mere. Og jeg vil tillade mig lige at dreje rundt, så jeg kan se på en af jer. Fordi jeg sagde, at vi skulle uddele 3 hædersbevisninger i dag. Vi skal nemlig også uddele den fineste pris, der Marseerforbundet har, nemlig guldnål. For nogle tid siden fik jeg et håndskrevet brev med en motivation for at give guldnålen til en, der har gjort en særlig indsats. Det brev var afsendt af Christian Ravnkær. Argumentationen var ganske klar, og der var heller ikke mange sekunders overvejelse i hovedbestyrelsen om at forslaget, og der var 100% opbakning til den guldnål, du har foreslået, Christian, som jeg vil uddele med en stor ære. Guldnålen, vi nu gives til en jæger, der ikke så meget har arbejdet i Danmarks Jægerforbund, men derimod har han gjort en kæmpe indsats for Danmarks Jægerforbund. Jørgen Vesterdal, du er her nu. Jeg behøver ikke kalde dig op, du står her heldigvis. Jeg vil lige sætte nogle ord med på vejen. Jørgen, i optakten til dannelsen af Danmarks Jægerforbund, var du en central spiller. Og ingen tvivl om, at Dansk Strandjagtforening og medlemmerne følte sig klemt i en fusion mellem 2 store foreninger. Det har krævet et voldsomt stort arbejde der personligt. Men du rystede ikke på hånden. Du var sikker, og du gjorde det nødvendigt. Det nødvendige i din verden var at styrke jægeren. Og du så nødvendigheden i at slippe af noget af selvstændigheden for din forening og strandjægerne til fordel for en større og bedre samling af jægerne. Jeg har talt med dig om det her nogle gange, og der er ikke tvivl om, den indsats, du gjorde, også havde sine personlige omkostninger. Det var svært at udtrykke her. Og det var langt fra alt for sine pæne ord, der blev sagt om din person. Men du stod fast på din overbevisning, og dit personlige bidrag var et væsentligt bidrag til, at vi har Danmarks Jægerforbund i dag. Men det er ikke bare for, at vi skulle have samlet et forbund, der lå dig på sinde. For du glemte ikke, hvor du kom fra. Du har tro mod dit bagland, som du repræsenterede, og var med til at sikre, at strandjægerne i sammenhængen ikke blev glemt. Det er jeg sikker på, at der er mange, selvom de ikke var der venligt stemt dengang, så er der mange af dine egne, hvis man kan sige sådan, der i dag skylder dig en stor tak for den indsats. Efter sammenhængen har du ikke direkte deltaget i forbundets arbejde, men du har altid deltaget her som gæst og repræsentantskabet, og du har altid gået på talerstolen med dit positive sind, og fra tid til anden har du også gjort opmærksom på historien, og vi ikke må glemme, hvor vi kommer fra. Tak for det, Jørgen. Jørgen, du har fortjent vores guldnål, og det er med stolthed, at jeg på Danmarks Jægerforbunds vegne tildeler dig Danmarks Jægerforbunds guldnål. Der skete før sammenlægningen, men der blev talt med store bogstaver, og jeg fik mange ord med på vej, og det er jo ikke lige pænt alle sammen. Men jeg kunne se i skriften på væggen, at når vi var kommet i uenighed og ikke kunne optræde enighed, så tabte vi terræn.
Og derfor så var jeg indstillet på, at vi skulle altså arbejde videre mod en sammenlægning. Det kunne jeg ikke selv gøre. Jeg skulle have mit årsmøde og mit bagland med mig, og det fik jeg på det sidste årsmøde i Frederikshavn. Tak for det. Kære Jørgen, af alle de mennesker, jeg kender, det er jæger og ikke jæger, så er der ingen, der fortjener det bedre end dig, det der nu er sket. Du er en hædersmand. Det var altid sådan, når vi var færdige med møderne og kørte hjem. Når det overhovedet var til at holde ud, så var det fordi, du var til stede med din karisma og din stille og rolige vækst. Og selvom det er historie, så kan jeg ikke lade være med bare kort at inddrage det sidste års møde, jeg havde i Dansk Strandjagtforening. Det var tumultagtigt, så det ville noget. Jeg var inviteret som gæst. Det var godt nok længe op ad dagen, inden jeg opdagede, at jeg var med som gæst. Jeg har aldrig fået så meget skældud og så mange fryl. Og da vi kører fra hallen, hvor mødet blev holdt og skulle op på hotellet Frederikshavn, så siger min kone, nu drejer du til højre, og nu kører vi hjem. Jeg vil ikke, det her, det skal vi ikke udsættes for mere. Altså, nu er vi kommet herop, skal vi nu ikke tage festen med? Og gudske tak og lov, fordi vi gjorde det. Det var som nat og dag. Det er en fest, vi aldrig glemmer. Og da vi kørte hjem dagen efter, der tænkte jeg, her fik vi garantien for, at Danmarks Jægerforbund vil bestå i alt fremtid. Tak skal I have.